Velkommen tilbage til den her helt fantastisk, awesome og spændende, mega exciting serie af Let's Play Civilization 5 på dansk, på daily niveau. Falder du ind i videoserien på det her tidspunkt, så læg lige mærke til, at det er en serie, og du skal skrubbe af og se den fra start for at få fuld og maksimalt udbytte. Vi er ved at lægge an til at kunne komme i krig. Jeg har er lige kommet i tanke om, at jeg startede en trade route over til... Det var til den her. Var det til Chichen Itza? Det tror jeg, det var. Det var sådan set et fejlmove, fordi der var det, at jeg ligesom også havde besluttet, at det var mig, Anna, jeg skulle krige. Men så kom jeg til at tabe min trade route nummer 2. Pyt. Det er sådan set i det samlede billede, småtingsafdelingen. Jeg skal lige have hele den her Galleas, og så er min næste Galleas på vej ud. Og det tidspunkt, jeg får brug for det her iron, det er først, når jeg har opfundet navigation. Jeg må lige prøve at komme herover og skyde lidt på den der. Det kan jeg ikke skyde, hvis der kommer noget ud af den. Den her skal hele. Og ellers er min samlede flåde nu på en Galleas, en Galleas, en Galleas hernede. Og en Triumph til at blow the fuck out of Mayaerne. Som obviously samler, skulle jeg til at sige, satser. Hov, der sidder lige et skib der. Jeg troede, det var væk. Åh nej, jeg drejede væk fra det tidligere. Cargo ship, det er den, der siger previous route Jakarta. Palenque er bedre bud faktisk, men altså, så er det, jeg skal lade være at lave den der. Og måske se nærmere på en handelsrute med Mr. Attila. Trade routes available. Og så Attila. Han er bagud på tech, hvilket er en god nyhed, det vil sige, at han bliver den nemmeste at slå i udgangspunktet. Jeg går over til Jakarta. Det bliver måske faktisk den sidste... Nej, først Mayaerne, så indoneserne. Nu kunne jeg have gjort... Ah, der kunne jeg have gjort det, at jeg traded med Mayaerne, og så var det indoneserne, jeg kunne tage. Ah, fuck det. Og fordi jeg tillader bagud på tech, så er jeg ham, jeg er mindst bekymret for, at han ryger til sidst. Med mindre han trækker et eller andet mærkværdigt overraskelsesangreb ud af ærmet. Hopefully så tager han indoneserne imens, så vi lige prøver at spørge, om han er frisk på lidt krig. Ikke med mig, men declare war on the Gadja Mada. Det gider han ikke. Hov, jeg har haft noget erfaring med declare war. At man lige lægger noget guld på bordet, og så spørger man igen. Og så siger man, hvad siger du? Så spørger man igen. Okay. Den her er en land unit sag. Og så skal vi til at stede mod Palenque. Jeg vil lige finde ruten. Hov, det ser ud som om... nej, jeg kan gå igennem her. Jeg skal ikke... der er ikke en anden form for irriterende omvej. Hov, jeg har lige noget, jeg skal arbejde med der, inden jeg kan stikke til fest, til krig. Jeg har en opgave hernede nu, at... Jeg vil rigtig gerne have market med, fordi prøv at se, gold plus 25%. Op i det her op, det giver altså et rimelig markant løft, og så vil jeg også have garden, inden jeg skal krige. Jamen, jeg kan krige nu, så skyder jeg garden om bag market. Og her skal jeg passe på ikke at gå forkert ind, og jeg laver en refuse på den, fordi honey, I'm gonna dally your ass om ikke særlig længe. Det her, det er så fedt. Man kommer sådan en kæmpe båd, og så gør man sådan, så ligger de bare bla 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 bla. Okay, jeg er lidt skuffet over, at den ikke kunne tage den i et skud faktisk. Du sejler stille og roligt forbi der over og kortlægger lige den her side af Palenque, som bliver verdenshistoriens første slagmark, ud fra det perspektiv, at det her er verdenshistorie, vi skriver her. Jeg kan jo ikke komme derom, for jeg skal bruge open borders. Så skal jeg købe open borders, eller så skal jeg skifte og Dalla Jakarta. Okay, decision time. Hvad var det for nogle trade routes, jeg havde nu? Jeg har den her, den taber jeg, så jeg har den her. Men jeg taber den ene af mine trade routes, og så var, og hvad så? Den anden var faktisk mere lukrativ. Jeg går sgu Jakarta nu. On the ass. Decision time.
den har fået sin second upgrade nu, og kan altså ikke upgrades mere på kamp mod Barbar, så er det altså til at være, ved at være tid til at slås mod modstanderne AIs. Jeg beslutter mig for at dalle Jakarta, så jeg ikke skal ligge og rode med noget open borders, og det er okay, og det kommer bare til at koste penge. Men der er faktisk også lidt langt derover, så jeg tænker, at Jakarta ligger jo tættest på, og hvis Jakarta skal... hvis jeg har brug for at komme tilbage og hele, så er der ikke så langt tilbage. Op og ligger hele og tilbage igen, indtil experience er i top, og slutligt til vores navigation er opfundet, og jeg kan gå ship up the line on the ass. Ham her er på vej op for at tage den barbar der. Det giver også en lille klat penge. Kærkommen, den her skal med til festen. Triemmen skal med til festen, så den kommer herned, og den skal lige rundt om en healing, og så er den ude på næste tur. Ja. Spændingen stiger. Vi skal i krig mod Jakarta. All things worth mentioning. Prøv at lægge mærke til, at by nummer 2 aldrig rigtig fik sit første, før jeg faktisk nåede til krigsliderligheden, til krigsmomentum. Noget jeg først altså lærte sent, at man skal ikke være bange for den her første krig og vente til man har 5 byer og en kæmpe hær. Vi skal bare have gang i noget småtteri hernede, så vi kan få noget experience. Fedt ville det være, hvis Attila Boy, han så gad... Han så gad at være i krig mod majerne. Kom så. Hvad kan jeg undvære her? Meget gerne have, han går i krig her. Jeg kan ikke undvære for meget, jo. Hvad siger du, Shuk? Hvad så, hvis vi smider den der oveni? Manako, goodbye. Du er med i krig hernede, om ikke så længe. Super, og det er du også. Faktisk kan jeg godt begynde at lægge an til landing nu. Godt se, at hvis jeg ikke havde fået opgraderet den her enhed, så var den her krig aldrig gået godt, og det gør den nu. Open borders, synes du? Det kan jeg vel godt sige. Ah, jeg skulle have taget penge for den. Setback igen. Pyt. Hvis jeg lige kunne have taget penge. Kunne jeg lige fået 45 på den, og så nakkede ham i næste runde. Det var fandme sjovt. Nu skal jeg snart i krig, så skal jeg have en garden, fordi så tjener jeg det, der hedder en great person. Skulle du være nået så langt frem i serien her, ikke kende Civilization 5, så skal du vide, at man langsomt tjener point til nogle great persons. De har en stor betydning senere i spillet, og den senere fase, den er startet nu. Og en af de great persons er en admiral, der sejler sammen med skibene og forbedrer deres styrke. Og det har jeg sådan set brug for at være mere effektiv mod de her byer. Jeg er interesseret i meget lidt med den her by. Den skal bare ikke dø. Den er sådan set kun for at mine det der jern der. Så er vi klar til krig. Man kan ikke ændre det her cargo ships planer. Jeg kan ikke gå ind. Jo, jeg kan gå hen og stille mig. Det er faktisk en fordel. Lige så snart. Man kan ikke stå inde i farvandet og så gå i krig. Så bliver man skubbet ud. Så at jeg lige kan stå herover, det er lidt en fordel. Fordi så kan jeg bare sejle ned mod Jakarta. Og begynde at dalle den. Nu byggede han så The Great Wall. Som er, gør det sværere at indtage hans by. Fordi det er defense structure. Jeg skal lige se, om han er allieret med, dem, med ham her. Det er han heldigvis ikke. Fordi så vil jeg også få et problem med at blive beskudt ud fra ham her. Men det slap jeg fri. Det er også noget, du skal tage højde for. Hvem er allieret med hvem? Når du går i krig mod en civilisation, får du altså de der city-states på nakken. Så frem der er alliancer i spil. Jeg begynder i teknologitræet at arbejde mig vej herud mod. Se, vi er snart på vej. Gerne ved tur nummer 200 skal jeg være i krig der. Undskyld, skal jeg være op på navigation. Så min science går lidt sløjt. Jeg mister et trade ship om lidt. Jeg lider lidt under ikke at have den ekstra by, som så kunne handle og ligge og pumpe 10-15 yderligere science ind. Men jeg tror, jeg overlever. Nu skal jeg prikke hul på byen. Jeg kan ikke huske, om jeg bliver skubbet ud, når jeg gør det. Det gør jeg. Så bliver jeg skubbet ud. Goodbye, og så får jeg lov til at rykke ind igen. Bum! Bum!
skal lige passe på den by derovre. Ej, det er lidt irriterende. Så skal jeg herind og stå. Det gør jeg så. Du skal være sød at gå med. Du kan komme ind fra den anden side. Der skal du ikke stå, så der, så du ikke bliver skudt af den by der. Så tager jeg Jakarta. I næste video indtager vi Jakarta. Glæder mig til at se dig i næste video, den her helt fantastiske awesome serie af Civilization Deity Level på dansk, som er sjældent set på, især på YouTube, hvor der stort set ikke ligger noget på dansk. Og det skal jeg altså med glæde være den første, der prikker kælderruden på. Det er et billedsprog for, at så er den jomfru ikke længere eksisterende. Vi ses i næste video. Det bliver mega fedt. Hej hej!